Hvad laver du så sent hjemme? Jeg skulle på klubben. Hej Jeppe! God dag til dig! Jette! Hvad er der galt med dig? Jette! Hvad er det her? Fikser du på arbejdet? Du er fyret lige nu, Jette. Du skal ud! Jette, det går simpelthen ikke. Du ligger her hele dagen. Du skal ud af mit hjem lige nu. Jette! Nu! Jette er nu blevet smidt ud hjemmefra og ind på gaden. Hun bevarer sine dårlige vaner ved at tage piller, og er nu også begyndt at tigge efter penge. Hun ender med at få en overdosis på McDonald's, men ingen hjælper hende. Hun bliver kigget på og grint af. Selv hvis du prøver at gøre noget ved de her problemer, stoppe eller ignorere problemerne helt, er det ikke den eneste faktor. Det kan være din far, din mor eller din opvækst. Og tit lægger du eller dine forældre ikke mærke til problemets begrundelse. At det måske kan være dine forældre, der ikke har behandlet dig ordentligt, eller ikke gjort det lige så nemt for dig, at du har fået disse problemer. Du er aldrig alene.